det med, der så med sidst i, ja, det må være onsdags eller mandags. Det er også ligegyldigt. De her to, de er optaget back to back, så derfor ved jeg stadigvæk lidt og har lige haft 3 minutters pause. Og er klar til at gå i gang igen. Vi skal køre en workout mere. Den her workout, den består af 5 flotte runder, hvor der køres 12 pistol squats. Så det er squats på et ben. Så op på det ene ben. Det andet ben ude foran, så op og få vægten godt ude foran. Skyd bagdelen tilbage. Og kom ned og op igen. Hvis det er for svært at lave pistol squats, så lav i stedet for 12, så laver du 24 almindelige squats, hvor du kommer helt ned. Når man har lavet dem, så skal vi lave 20 split snatch. Så vi skal have sandsækken fra gulvet op over hovedet og ned og ramme knæet i et lunge. Så vi stiller den ud, lægger den ud foran mig her, trækker op, skubber op over hovedet og kommer ned på knæet op igen. Ned, skifter til det andet. Og op og stå. Så 10 gange til hver ben. Efter det, så skal vi lave double unders. Så med hip tårn skal vi shippe og hale tårnet 2 gange. Det skal gøres 50 gange. Hvis du ikke kan lave double unders, så laver du 150 singles, så er du færdig med den. Vi skal igennem 5 runder, så skal vi sætte den her mikrofon rigtig fast. Og så kommer den ud over det hele, når jeg skal shift. 3, 2, 1, så kører vi. På et ben, skubber ud foran. Thank you.
så godt du kan. God fornøjelse.